I universet, på planeten Jorden, i et lille land, i en lille by, bliver der årligt afholdt, hvad Numse Rasmus omtaler som værende årets fest. Kongekampen. Kongekampen. Hvilket koncept? Jamen, inden sidste års kongekamp, der brugte jeg hovedsageligt alt min tid på badminton. Ja, jeg kom ikke rigtig ud af lejligheden, for det kunne jo være, at de sendte en kamp. Men nu, der lever jeg af dåsemakrel og oliven, og ellers bare træner til kongekampen, og det er egentlig det, jeg bruger min tid på nu. Så det kan man da sige er livskvalitet i hvert fald. Da jeg var en lille pige, forsøgte jeg på at finde alle koncepter, alle faktorer, der spiller ind i kongekampen. Du kan nogenlunde se kongekampen som en kat. Du har øjnene, de to øjne, dem ser du med. Næsen, lugter, munden, det er dem, der snakker derude. Og røvhullet, det er så slutningen på kongekampen, som nærmest er inde på kongekampen og inde på katten. Okay, kortene på bordet. I det seneste halvårs tid, der har jeg været afhængig af stinkdyrsurin, sammen med Bjarne Riis. Og det har gjort, at min hukommelse den er en smule sløret med hensyn til sidste års kongekamp, og det har jeg simpelthen ikke kunne leve med. Jeg var så heldig at få et opkald fra IT Factory, som i samarbejde med Nordkorea havde nogle penge fastfrosset. Og for de penge har vi så tænkt os at bygge en tidsmaskine, som kan føre mig tilbage i tiden og genopleve sidste års kongekamp. Det er en helt ny mulighed for mig, og det er måske noget af det største i mit liv. Så det ser jeg utrolig meget frem til i hvert fald. Sidste år ved kongekampen var der en mand med af ler. Vi kan ikke bevise, at der var eller at han var der, men sandsynlighedsregningen har bevist, at det er muligt, at han var der. Så. Om jeg har studeret kongekampen? Ja, det har jeg. Jeg har i hvert fald genudset sidste års kongekamp 19 gange. I dag alene. Ja, og så ved jeg også, at 2645 har søgt under ordet konge inde på Google, så det er rimelig stort. Hvis man tager alle deltagere fra sidste års kongekamp og putter ned i en pose, så lige pludselig bliver de til posen. Om der er nogen kritikere af kongekampen? Ja, der skulle være en hel del, men det er jeg ikke specielt nervøs for, fordi at jeg går pt. I en madklub med nogle ret prominente navne. Det er en bred vifte af de største navne, der er i Danmark. Det er Gitte Henning, Lars von Trier, Jakobs mor, Mark Johnson og så nogle Numse Rasmus. Og vi er blevet enige om, at kongekampen, det bliver årets fest. Ja, vi har jo skaffet eksotiske dyr fra alle verdens kontinenter til kongekampen. Og det var Leon Sommerfløjt fra 86, Munaf fra Australien, der huggede os op med nogle harer, en mårhund, en sæl, 2 kronhjorte. Og selvfølgelig duer. Ja. I må stadig ikke have dyr, mand. Jamen, det er halvdelen af showet. Hvad skal vi så? Det er en løvetæmmer. Dyr. Skal den ikke bare stoppe derefter? Sådan, hvad skal vi så? Jeg har lige snakket med min agent, og vi har fået styr på det hele. Der kommer dyr. Der kommer ikke dyr. Der kommer dyr. Der kommer dyr. Der kommer ikke dyr. Der kommer dyr.